Så det hele med. Albuerne, knæene, kom nu. Thai-boxing eller Muay Thai er Thailands nationalsport, der har været dyrket igennem flere årtusind, som brug i militæret osv. Kom nu! Så til! Kom nu! Slag! Jeg synes, thai-boxing det er en rigtig, rigtig fed sport. Så er det fysisk hårdt. Kom så ind! Thai-boxing er fedt, for du må bruge det hele. Du må bruge hele kroppen. Du må slå. Du må sparke. Du må give albuer. Du må lave flyvende spark. Du må lave knæ. Men eneste sted, du må ikke sparke efter selvfølgelig skridtet. Hernede er der plads til alle, lige meget hvilken niveau du er på. Det er Odense Muay Thai.